Her er lille prinsesse Lotta. Lotta er 2 år gammel. Hun var fundet i en have med hendes dejlige killinger i sommer. Og alle hendes killinger har fået nyt hjem. Og nu venter Lotta, og hun venter, og hun venter. Og det forstår vi ikke hvorfor, fordi Lotta hun er super kærlig. Hun spænder hele tiden. Hun er glad for alle mennesker, hun er også glad for barn. Hun kan være sammen med andre katte. Ja, så hun er virkelig de perfekte katte, hey Lotta. Hun er bare 2 år gammel.